låsesmed, der er ved at bryde igennem med døre. Det ser ud til at være lidt bøvlet. Jeg tror, det er en god dag. Fie, kom her. Goddag. Jamen, halløj, så kom indenfor. Ja, lille hund. Kom indenfor. Skal jeg lige tage hende? Kom her. Kom her. Så kom indenfor, jeg filmer bare. Det må du også gerne. Så hvis han tæller, ikke også? Altså, det er bare sådan, man får vel. Kommunen lige har retten til at gå ind, og så går vi ind, og så... Hvis du er utilfreds, så må man bare klage. Det er det eneste, jeg kan sige. Jo. Men nu lover I mig, når I går ind på Sars, vær lige forsigtig, for der er et afrikansk pygmæpindsvin derinde. Nå, er det løst derinde? Ja, og den bliver meget hurtigt stresset, og det dør hun af. Ja, det skal vi ikke have stresset. Så, men I kigger bare alt, hvad I har lyst. Nu skal I ikke blive forskrækket, når I kigger under Sars seng, for han puster lidt, når han bliver bange derinde. Okay, den der pindsvin. Ja. Hvad er det så for en, der er været til det her? Nej, det er badeværelse. Det er den lige ude. Det er soveværelse, du er over ved der. Ja, kigger vi lige en gang. Ja. Det er du velkommen til. Så gemmer vi pindsvin til sidst. Det må jeg gerne. Kommer den faren ud, så... Nej, den gør ikke. Den puster bare. Den må helst ikke blive stresset, så hvis I gør det lidt roligt. Du kan ikke se noget. Nej, den er under sengen i et træhus. Ja, okay. Husk skabene. Det var det. Ja. Har I noget loftrum? Ja. Det har vi i hvert fald, vil du. Nej, hvor kommer op? Ude i gangen derude. Derude, eller? Nej, den anden. Der er en loftrum. Der ligger et håndtag over bord. Og der er også lys, når du kommer derop til venstre, så du lige kan kigge. Ja, det var meget rart. Hvad er det for en fedtebus? Hvad? Har vi en gun? Nå. Ja. Slut der, eller hvad? Nu pas over, når du løsner og hasp, for så kommer Stig altså ned. Det skal jeg gøre. Ja, okay. Ja, nu må du gerne finde ud af, hvordan det fungerer. Jeg slår lige herovre. Ej, men han skulle jo ikke komme til skade, betjenten. Han skal jo gerne hjem og holde jul, jo. Ja, det vil vi gerne. Skal jeg lige tænde lys op, og? Nej, jeg kigger bare. Det er bare fint. Ja. Det er et stort felt, så der er brandmure imellem. Ja, det er det. Der er brandmure imellem. Ja. Men der er kun den der midtergang derovre. Resten, det er jo bare rockhold. Ja. Det er lidt noget juks, det hele. Ja, desværre. Men det er bare sådan, jeg siger undskyld, fordi jeg er stædig, men I har bare ikke hjulpet mig og min datter, så skal jeg heller ikke hjælpe jer. Nej, det skal ikke kunne tale mig op, hvad I har oplevet. Nej, du siger, at man kan klage til en instans. Hvad var det? Jamen altså, det er jo en form for en, man kalder det retssagen efter person, det her. Ja. Og kommunen, de har rettigheden til at gå ind efter socialloven, og vi bistår så efter politiloven. Og derfor kigger vi efter, hun er her ikke, så går vi igen og siger det til. Og hvis I er utilfredse med, at der er nogen igennem jeres lejlighed, så... Vi er ikke utilfredse med jer. Nej, men så er det siger så har man jo lov til at klage også. Ja. Det, Men hvor? I klager til politidirektøren? Ja, i Esbjerg. I Esbjerg, ja. Er I fra Esbjerg? Nej. Ja, vi hører under Esbjerg alle sammen her i den her område. Så der ser politidirektøren inde, som bestemmer det hele. Men det er ikke en bestemt afdeling, man skal have fat i der. Nå, hvis I ringer ind på 114, så kan de vejlede jer yderligere om, hvad vi skal. Ja, det er bare i orden. Så kan I godt længere. Ja. Det er godt. I kan sætte den op igen. Ja, skal de nok? Kan I stadigvæk have en fortsat god jul og godt nytår? Ja, det må jeg godt. Nu min dør er ikke ødelagt, vel? Nej, det skulle ikke være. Du skulle gerne virke nu. Nej. Det kan du lige prøve. Ja. Ikke? Godt. Det er godt. Vil du vælge, mens de lige prøver? Ja, men jeg lukker lige en gang. Ja, så prøver jeg lige min lås. Lige lås.
Nu skal I ud. Skal du ud? Ja. Så går du. Du må ikke filme ham i den grund der. Og der er der pisse over, han går med ryg til. Ja, jamen, det er en frabit. Hold da op. Hyggelig besøg den 24. december. Kiss my fucking ass, var en kommune.